er vi klar med billeder til to af de bedste placerede hold i anden division. Det er Brøndbyerne, der var nummer et inden dagens og aftens kampe, og Frem, der lå på en tredje plads. Efter nederlaget til Vejle i pokalfinalen Kristi Himmelfartsdag, løb Fremmerne ind i en ny skuffelse og et nederlag sidste søndag i Aalborg. Så et af spørgsmålene inden dagens kamp mod Brøndbyerne var, om Frems fine forår nu var forbi. En fortsat negativ reaktion var der nu ikke meget, der pegede på i begyndelsen af kampen. Det er Frem i de tværstribede trøjer og hvide bukser. Frem er begyndt bedst, har haft et par gode forsøg. Her er der spillet 13 minutter. Bolden til Brian Nielsen i venstre side. En herlig høj aflevering, der kommer Per Hester Hansen. Og så kommer Kim Vilfort og 1-0 til Frem. Det er nærmest et klassisk mål, så en dejlig aflevering ligger lige der, hvor Paul Funk i Brøndbys mål ikke kan ud og gøre noget ved den. Og der kommer så Hester Hansen, har set Kim Vilfort bagud. Og så et dejligt fladt skud helt ude ved den ene målstolpe. 1-0 til Frem. Brøndby havde det svært over for anden divisions bedste forsvar, som kun har lavet 10 mål gå ind i 11 kampe. Frem igen i angreb. Og igen går Brian Nielsen godt i position i venstre side. Igen en god aflevering mod midten. Og der kom Kim Vilfort igen, men denne gang var han ikke i balance. Her kommer afleveringen fra Brian Nielsen, hættes bagud til ham, og Allan Subberi. Man ser, han kommer under bolden og over mål. Kampen var jævnbyrdig og underholdende. To gode tekniske hold og spillere, der kunne tænke og handle selv. Kvalitetsmæssigt var den ofte på højde med en første divisionskamp. Her skal vi se Brøndbys bedste forsøg i første halvleg. Godt gennemspillet angreb. Det her, spillerne flytter sig for hinanden. Dejligt skift til bakken Ole Østergaard, der var en af de fremtrædende på holdet. Og så en lille mesterlig detalje. Finn Laudrup løfter bolden frem til John Fransen. Mens i Frems forsvar er noget på plads og kun hjørnespark. Og Brøndby måtte gå til pausen et mål bagud. I anden halvleg måtte Brøndby undvære John Fransen, der var skiftet ud i pausen, men holdet kom ud med en endnu mere offensiv og kampivrig indstilling end før pausen. Men nu fik Frem lejlighed til at vise et andet af sine stærke punkter, de lynhurtige kontraangreb. Prøv at se her. Allan Subberi i højre side. Inden på midten stormer Kim Vilfort i position. Kommer der. Men en fremragende redning af Brøndbys målmand Paul Funk. Men gæsterne kom nu mere og mere med. Havde vel igennem hele kampen bolden mest, og nu udmøntede det sig også i målchancer. Vi er 12 minutter inde i anden halvleg. Flemming Hansen forsøger at komme fri af Carsten Rasmussen og fremsvinger hjørnespark. Det skal Finn Laudrup sparke, og vi skruer tempoet en lille smule ned. Der kommer sparket fra Finn Laudrup. Og der kommer Brian Krøis. Men Jesper Juhl klarer på målstregen for Frem. Vi hopper et par minutter længere hen i kampen. Frispark til Frem igen. Brian Nielsen med sit nøjagtigt indstillede venstreben. Lars Larsen i luften. Og der ligger Allan Subberi og dermed 2-0 til Frem. En ærgerlig dukkert for Brøndby, som ellers var ved at få greb om spillet. Man ser her Lars Larsen i luften, og Allan Subberi helt fri på midten, så noget straffer Frem normalt. Men Brøndby kom nu igen. Foretog endnu en udskiftning, da John Vidal afløste den tidligere Fremmer Anders Sundstrup, som ikke havde fået alverden ud af spillet mod sine tidligere holdkammerater. Det fik til gengæld John Vidal. Kommer her i højre side. Dejlig resolut spark. Og Per vinder chanceløs i Frems mål. Lad os se målet igen, og samtidig konstatere, at Brøndby ikke kom nærmere end 1-2, trods flere gode tilbud i de sidste 7 minutter. 2-1 til Frem over Brøndbyerne.